Jeg kan huske, at mit barndomshjem var ved min bundvej nummer 10 i Broager. Det var gult og blåt. Jeg kan huske, at da jeg flyttede op til Kirkeby, kunne jeg lide at se ud af vinduet om aftenen, når jeg skulle sove. Jeg kan huske, at det var sjovt at overnatte hos min farmor og farfar i Nybøl. Deres dyner var meget tunge. Man kunne næsten ikke bevæge sig. Jeg kan huske, at min farmor ikke havde en fryser hjemme, men hun havde en fryseboks i et frysehus nede ved Brugsen, cirka 1 kilometer væk. Jeg kan huske, da jeg var barn, at naboen kom over for at låne vores telefon, da de ikke havde en telefon. Jeg husker, når min mor og jeg gik hen på den lokale dagligbrugs for at købe varer. Når min mormor skulle til at betale, tog hun sin store rødbrune pung frem fra sin sorte stofpose med hvide prikker. Hun åbnede pungen og betalte altid med kontanter. Jeg kan huske, at når jeg var nede og besøgte min bedstemor i hendes sommerhus, at vi så næsten altid tog ned til legepladsen og legede. Der var aldrig nogen børn, fordi det mest var de ældre, der boede dernede. Det eneste, jeg kunne høre, var nogle fugle, min søster og min bedstemor. Jeg kan huske, da jeg var barn, og når jeg var på weekend hos min far, så kom min bedstemor på besøg. Vi hentede hende ved bussen, og så var hun der hele weekenden, hvor hun sad i sofaen og drak kaffe og hæklede de mest fantastiske ting, mens vi børn legede og syntes, det var pragtfuldt, at bedste var der og spredte hygge. Jeg kan huske, at vi kørte søndagstur, så havde vi altid min mormor med. Jeg sad ved siden af hende, radioen kørte, og min mormor sang med. Jeg kan huske, at min morfar havde en majtasker. Når han kørte majtasker, skulle jeg altid med. Jeg kan huske, at min farfar og jeg ofte spillede 500. Jeg kan huske, at jeg altid skulle hjælpe min mormor med at lukke gæs ind. Jeg kan huske, at en dag havde min bror fødselsdag. Og den dag rusede min oldefar ned af vores blå rutsjebane. Den dag var han cirka 80 år gammel. Jeg kan huske, når jeg sov hos mine bedsteforældre. Jeg stod op og lagde mig i min morfars varme dyne, som han havde pruttet i om natten. Jeg husker, når min morfar sad på sin runde arbejdsstol, når han ragede i den bordeaux-røde Kawasaki. Jeg husker, når den larmende firetaktsmotor brølede i garagen. Jeg kan huske, at min bedstemor altid sad og strikkede i en blomsterstol med øreklapper. Imens sad vi og drak varm kakao med flødeskum. Mine bedsteforældre skulle høre nyhederne i radioen kl. 12, og jeg kan mindes lyden af rådhusklokkerne fra København, når klokken blev præcis 12, og vi skulle spise. Jeg kan huske, at hver gang vi inviterede Herman til Sønderjysk kaffebord, startede han altid med flødeskumskage, for han var bange for at være for mæt, når han havde spist boller, kringle, brødtærte osv. Jeg kan huske, da jeg var barn, er der nogle herlige minder fra min farmor og farfar. Jeg var tit over hos dem. Hver lørdag fik de grød. Jeg kan huske, at mig, min mor og min storebror var hjemme hos min oldemor, og vi fik altid hjemmelavet kartoffelmos med ketchup. Jeg kan huske, at hver gang vi kom hjem til min mormor og morfar, fik vi slik og nogle gange boller. Jeg kan huske, at min storebror lærte mig at cykle ude ved min mormor og morfar. Jeg kan huske, at jeg havde en trehjulets rød cykel, da jeg var 2-4 år gammel. Jeg kan huske, at min farmor døde, da jeg var 4-5 år gammel, og min onkel græd, da det skete. Jeg kan huske, at jeg nær havde slugt en terning, men min farfar vendte mig på hovedet, så den røg ud igen. Jeg kan huske, at jeg manglede ilt, da jeg kom ud af mors mave, da jeg var lille. Jeg kan huske, at min barndomsgade var i Langesø på Lærkevej nummer 24, og at vi flyttede, efter jeg havde mistet min første bror. Og så boede vi i Holm i Nørrehaven nummer 8, og så fik jeg 2 små brødre. Jeg kan huske, at mit barndomshjem var ved min bundvej nummer 10 i Broager. Det var gult og blåt. Jeg kan huske, at da jeg flyttede op til Kirkeby, kunne jeg lide at se ud af vinduet om aftenen, når jeg skulle sove. Jeg kan huske, at det var sjovt at overnatte hos min farmor og farfar i Nybøl. Deres dyner var meget tunge. Man kunne næsten ikke bevæge sig. Jeg kan huske, at min farmor ikke havde en fryser hjemme, men hun havde en fryseboks i et frysehus nede ved Brugsen, cirka 1 kilometer væk. Jeg kan huske, da jeg var barn, at naboen kom over for at låne vores telefon, da de ikke havde en telefon. Jeg husker, når min mor og jeg gik hen på den lokale dagligbrugs for at købe varer. Når min mormor skulle til at betale, tog hun sin store rødbrune pung frem fra sin sorte stofpose med hvide prikker. Hun åbnede pungen og betalte altid med kontanter. Jeg kan huske, at når jeg var nede og besøgte min bedstemor i hendes sommerhus, at vi så næsten altid tog ned til legepladsen og legede.
Der var aldrig nogen børn, fordi det mest var de ældre, der boede dernede.